Jeg vil primært snakke om grundvand, og først vil jeg snakke om dannelse og hvad figuren viser. Efterfølgende vil jeg snakke om, hvad bestemmer mængden af grundvand, der dannes. Hvad er grundvand? Grundvand er det vand, som befinder sig under jorden, og kan bruges som drikkevand, fordi det er filtreret gennem flere jordlag og er blevet renset. Grundvand dannes af nettonedbøren, og nettonedbøren det er så forskellen mellem nedbør og fordampning. Så det nettonedbøren, den siver sig ned til jordbunden, men hvis jordbundens sammensætning har så en betydning for, hvor hurtigt vand overhovedet siver ned gennem de forskellige jordlag. For eksempel, hvis vi har et jord med meget sand, så holder det dårligt på vand, men det meste nedbør vil så nå hurtigt ned til grundvandet. Derfor er grundvanddannelsen stor på sandet jord. Men til gengæld har sandjord i modsætning til lerjord en dårlig vandrensende evne, så kvaliteten af grundvandet kan blive ringe. Men steder hvor jordbunden består, der består der moræneler, og ved det så går der nedsivning meget langsomt, fordi at lerjorden er tæt og næsten ugennemtrængelig for vand. Men da lerjord har en naturlig vandrensende evne for drikkevandet, får drikkevandet en meget god kvalitet. Men jordbundens evne til at holde på vandet afhænger så af jordens porositet, hvilket er et udtryk for porøindholdet i jordlagen over grundvandsspejlet. Så jord, som indeholder ler, har derfor et større porøindhold end sandholdig jord, og det vil derfor ødelægge vandets nedsivning til grundvandet. Planter forholder sig så meget anderledes fra sandig til lerholdig jord. For eksempel vil planter så hente vand i jordvandszonen i lerjord end i jord med sand. Jordvandszonen det er den zone mellem jordoverfladen og grundvandsspejlet. Det kaldes også for umættet zone, fordi at den ikke er mættet med vand. Grænsen mellem den umættede zone og grundvandszonen det er der, hvor alle porer og hulrum er udfyldt med vand. Men grænsen mellem den umættede zone og grundvandszonen kaldes også for grundvandsspejlet. Det er ikke alt vand i jordvandszonen, som planterne kan bruge til deres rødder, fordi at noget af det er bundet så stærkt til jordens lerpartikler, at det slet ikke kan optages. Så i området lige over grundvandsspejlet vil kapillærrørsvirkning hente vand fra grundvandet og op i kapillærzonen. Kapillærrørsvirkning er en hårrørsvirkning, hvor tynde rør opsuger vand. Og jo tyndere rørene er, jo større deres vands opsugende evne. Det kan også have betydning for planternes vandforsyning i f.eks. lerjord, fordi vandet vil kunne trække 1 meter op over grundspejlet. Det vand, som siver til grundvandet, kan komme frem igen som vandløb, hvis det vandførende lag når til jordoverfladen. Men selvom langt det meste af vandet strømmer langsomt ud til havet, eller søger gennem grundvandets underjordiske afstrømning, så vil det det sidste resultat, det vil være, at man kan påvirke grundvandsafstanden ved at pumpe grundvandet op, og så bruge det som normalt drikkevand, hvilket er det, vi gør i Danmark. Hvad illustrerer figuren? Figuren viser, at regnvandet ved hjælp af tyngdekraften kan trænge lodret ned gennem jordvandszonen, som er her, mod grundvandet. Jordvandszonen inddeles så i de såkaldte rodzone, her, og intermediær jordvandszone og kapillærzone. Så når vandet er nået til grundvandet, vil bevægelsen blive mere vandret. Og det kan man godt se her, der vil det åbne her, der vil bevægelsen blive mere vandret. Og det svarer til, at vand vil søge hen mod steder, hvor grundspejlet er lavere. Lerlagrige områder i jordvandszonen kan så standse den nedadgående lodrette vandbevægelse,
Og det var ligesom som tidligere nævnt, fordi at det er så ugennemtrængeligt, så vil det kunne stoppe den lodrette bevægelse af nedbøren. Så, men hvis nu at Lala er en slags skålformet, kan det opsamle vand danne et lokalt grundvandsmagasin ovenover grundvandsspejlet. Men grundvand det står normalt højt under bakker, mens det står lavt i dale. Så normalt opstår søer, hvor grundvandsspejlet ligger højere end terrænoverfladen. Yep. Nu vil jeg snakke om, hvad bestemmer mængden af grundvand, der dannes. Helt overordnet, nettonedbøren, det er det, som bestemmer, hvor meget grundvand, der dannes. For eksempel, nettonedbøren i Danmark, den er ret positiv de fleste af årets måneder, fordi at nedbøren er større end fordampning. Det vil sige, at i netto-nedbøren, så er nedbøren i det større end fordampning. Men så i cirka 5 måneder fra april til august, så er nettonedbøren i Danmark ret negativ. Og det er så et naturligt vandtab. Og derfor kan man så i disse måneder have behov for at producere kunstigt grundvand. Fordi der slet ikke er så meget grundvand, da det er negativt. Men lokale variationer i nedbøren og fordampningen spiller så også ind. Fordi nedbøren, af den grund er nedbøren størst i det sydligste sydvestlige Jylland, som vi kan se her. Mens fordampningen er størst i Sjælland, herover og Lolland og så Falster. Hvilket også, og det er også det, som man kan se på kortet. Ja. Så dannelsen af grundvand, det afhænger meget af, hvor meget nettonedbøren der er. Og hvis der er mere nedbør end fordampning, så har man en positiv nettonedbør, det vil sige, så har man mere grundvand. Og hvis man har meget fordampning, altså større end nedbøren, så har man negativ nettonedbør, og der er for lidt grundvand, og så bliver man nødt til at producere kunstigt grundvand. Men heldigvis i Danmark, fordi vi har så meget grundvand, og at vi sparer så meget på det, så er vi ikke kommet i den situation, hvor vi bliver nødt til at danne så meget kunstigt grundvand, så meget kunstigt vand til at kunne overleve i de måneder. Ja. Men helt det her med, hvorfor at jorden kan optage så meget vand, og hvorfor det er lærerigt, og hvorfor det ikke er sandholdigt, det ligger så tilbage til istiden. Til Whitehead-istiden, som startede den sidste istid, som startede 100.000 år siden, og var til cirka 10.000 år siden. Fordi der kan man se, at vandet i de østlige dele af Danmark omkring ligger så i 30-40 meters ligger til 30-40 meters dybde, men hvor lande i det vestlige egne, de ligger så i 150-400 meters dybt. Og det er derfor, det er mere sådan lærerigt, end det er her omkring. Ja. Og Danmarks vand, det er så rent, det er rent ferskvand, så man har en opfordring, at man skal bevare titlen som verdens reneste drikkevand. Så et af problemstillingerne kan være, at for at man ikke kan bevare titlen, det er så, at hvis der kommer nogle forureninger. Og forureninger, de kommer så fra landbruget. Det kan for eksempel være, når landmænd, de sprøjter med kemikalier for at få vokse landbrugets bedst. Og de bruger for eksempel pesticider, eller så bruger de næringssaltet nitrat. Og det forurener rigtig meget. Og pesticider, det er rigtig dårligt, hvis man optager det gennem vandet, fordi at det kan ødelægge det kan ødelægge et foster under opvoksning. Så det skal man passe på rigtig meget med. Ja. Den sidste opgave 3, den kunne jeg ikke lige finde ud af, så jeg håber på at få mere hjælp
til den opgave under labkurset. Yes, det var det.